tilbage til FCM. Ja. Hvordan tror du, du bliver taget imod her lige om lidt? Oh, jeg håber, jeg bliver taget rigtig godt imod. Og, jeg har glædet mig hele dagen, så, så er det, bare, det er bare at give en fuld sko. Kan du huske den sang, tilskuerne synger om? Det kan jeg godt, men jeg vil rigtig gerne høre den igen. Så du vil ikke nynne den? Nej, jeg vil ikke nynne den nu. Jeg kunne godt mærke, det var det, du ville have mig til. Giv mig en chance. Det bliver monster fedt at se dig igen i trøjen, og du starter vel i morgen med at træne? Det går jeg stærkt ud fra. Jamen, så må det være en opfordring til folk om at komme ud og se dig træne i morgen. Kom gerne ud, så skal de både høre og se. Overfærdet, nu er det! Skal leve både imod vores rigtig gæster. Come here.